Jeg hedder Peter, og jeg er astrofysiker og videnskabsformidler ved Cosmic Dawn Center ved Niels Bohr Instituttet og DTU, hvor vi mest forsker i galakser. De gigantiske samlinger af stjerner og planeter og gas og sorte huller og hvad ved jeg. Jeg har altid været interesseret i naturen. Men det var først, da jeg i midten af 20'erne læste en bog om sorte huller og tidsrejser, at jeg for alvor blev interesseret i universet og i astrofysik. Det var en bog, der er skrevet af Kip Thorne, som er en fysiker, der fik Nobelprisen for 3 år siden, og som flere gange har hjulpet filminstruktøren Christopher Nolan, som for eksempel den her simulering af et sort hul til filmen Interstellar. Selv beskæftiger jeg mig stort set kun med et af de cirka 100 slags atomer, der findes i universet. Nemlig det allersimpleste. Hydrogen. Også kaldet brint på dansk. Jeg har en tatovering af den her. Det er lavet af én proton og én elektron, der bevæger sig rundt om. Men lige meget hvad man forsker i, eller beskæftiger sig med i det hele taget, er det en rigtig god idé at have et godt overblik over de teorier og hypoteser og eksperimenter og idéer, der ligger forud for det, man selv laver. Derfor har jeg både af nød, men også af ren og skær interesse, studeret både for eksempel universets oprindelse, altså Big Bang, men også mange af de andre byggesten, som universet er opbygget af. Ingen teori er skabt af én person. Vi er alle sammen inspireret af tidligere tiders opdagelser og erkendelser. I mit tilfælde er det helt tilbage fra de gamle grækere og andre tidlige civilisationer, som observerede, hvordan himmellegemerne vandrede hen over himlen og gjorde sig idéer om, for eksempel, at alting var opbygget af atomer. Langsomt over årtusinder og hele tiden på baggrund af tidligere teorier, har vi så opbygget en forståelse af den verden, der omgiver os. Gennem middelalderen og oplysningstidens formulering af den videnskabelige metode med for eksempel Copernicus, Tycho Brahe, Newton og de mere moderne teorier med Einsteins relativitetsteori og Marie Curies opdagelser om atomfysik. Og helt op til nutidige videnskabsfolk, der forsker i det samme som jeg gør, er inspireret af andre og står på skuldrene af kæmper, som Newton udtrykte. Det jeg laver, når jeg forsker, det går ud på at lave computersimuleringer af galakser. Både for at kunne forstå det, vi observerer, men også for måske at kunne forudsige, hvad vi kan observere. På den måde prøver vi på at finde ud af så meget som muligt om universet. Når vi ser på en galakse, er det vi ser, det lys, den udsender. Lys eller fotoner er også en slags elementarpartikler. Jeg forsker så i en bestemt slags lys, nemlig en slags ultraviolet lys, der kommer fra hydrogen, og som galakser nogle gange udsender meget af. En af de første, der rigtig forstod, hvordan atomerne fungerer, og hvordan de sender lys ud, det var vores egen Niels Bohr, som var med til at vise, at der gælder helt andre regler, end dem vi er vant til, når man kommer ned på så lille skala, som elementarpartiklerne er. De regler kalder vi kvantemekanik. Noget af det, jeg synes er fantastisk og fascinerende ved mit arbejde, det er, hvordan de fysiske love, der bestemmer, hvordan elementarpartiklerne fungerer, altså universets allermindste bestanddel, det er med til at bestemme, hvordan galakserne fungerer, altså universets allerstørste bestanddel. Hvordan de dannes, hvordan de udvikler sig, hvordan de danner stjerner, planeter og i sidste ende liv